En af de væsentligste grunde til, at vi overbelaster nakken, og vi bliver spændte i det stykke, der ligger heroppe, og vi får hovedpine henover, det er en dårlig holdning. Den dårlige holdning kommer tit af, at folk har arbejde, der foregår foran kroppen, så armene kommer frem, hovedet kommer lidt frem, og vi får en stilling i nakken, hvor vi knækker her. En ting er, at man kan strække ud, det har vi allerede vist på udspændingsvideoen, men en anden god øvelse at lave, det er at stille sig op ad en væg. Nu kan I ikke se hele min krop, men hælene ind mod væggen, ballerne ind mod væggen, skuldrene ind mod væggen og hovedet ind mod væggen, sådan så der er 4 punkter, der rører. Trækker man hagen ind, sådan så man bliver helt lige i nakkestykket her, og så presser man hovedet bagud og holder det pres i en 10-30 sekunder og slapper af igen og presser igen. Det er klart, at der er nogle mennesker, der er så stive, så de slet ikke kan komme derind, der bare i starten skal prøve på at få hovedet tilbage. Men når det er blevet ind på plads, så gælder det simpelthen bare om at arbejde med at få rettet det her op.